ned i mit svæl. Vil ikke ud, eller skal jeg alligevel? Så jeg vælger at tage mig sammen. Tag dig nu sammen. Nu skal jeg cykle langt, og der er modvind hele vejen. Så nu er jeg kommet frem. Skide godt gået, nu kan jeg gå i gang og have en god dag. Tag dig nu sammen.